Og Jesper! Hjælp Jesper! Og så gangbang! Jesper! Jesper! Og også lige Cooper til... Nå, 6'eren, ikke? 5. Så vil jeg hjælpe på en 5 i stedet for. Marco, tak til. Nummer 2, der er spillet på band 1, set fra Jørgen. Michael Olsen, band 2 fra Holstebro. Kasper Schultz, band 3 fra Esbjerg. Peter Lund Hansen, band 4 fra Helsinge. Nikolaj Kildevang Nielsen, band 5 fra Lyngby. Sofus Bæk Hansen, band 6 fra Silkeborg. Og Felix Serien er Christoffer Ravn, og på banen nummer 8 fra Slagelse, Christian Olsen. Jeg mener helt klart, hvor langt fanden, man. Det er langsomt ud der. Frekvens, Jesper. Jeg kan pille bussen med Jeg er 1,99, så jeg er kommet derude. Hey, jeg er blevet bronze i første uge.